Kom, lad os gå ind i kassen. Jeg deler kortet ud. Okay, jeg skal lige have min lykke fra. Ja, hvad det skal stoppe. Jeg har det her. Okay, jeg er klar. Jeg er også klar. Men det skal du gøre. Altså min tur. Hvad laver du? Du snyder. Nej, jeg gør jo ikke. Du kan ikke lægge 4. Jo, jeg kan. Så det er kraft, du ikke snyde.